hvor man førhen var driftleder for sig selv og måske en enkelt, så kommer der jo flere og flere, og derfor stiller det større krav til, at du er både praktisk og teoretisk klædt på en anden måde, som ikke var nødvendigt for 5-10 år siden. For mit synspunkt er, så er man på kongressen, eller også så er man på vej ud af erhvervet. Hvis man ikke er her, så vil man ikke ret meget med det at være svineproducent.